etableret her i Middelfart. Vi var også åbnet i opstævnen sammen med borgmesteren Johannes. Det er rigtig godt. Og vi har virkelig været glade for at være her. Så vi bliver hængende lidt længere, men ja, vi glæder os til et weekend med jer. Du får det hurtigt. Ja, det har været en fornøjelse at have besøg. Jeg vil sige mange tak for denne gang. Jeg håber, I har nyt at være her. Vi har i hvert fald nytter her på besøg. Det har vi. Jeg ved godt, at forholdene har været lidt svære. Ikke så meget vind her i dag, og masser af strøm hele tiden, men det har været ens for alle. Så jeg håber virkelig, at I har haft to gode dage alligevel. Så mange tak for denne gang, og på gensyn. Tak for det. Vi glæder os altså også bare rigtig meget. Så er vi kommet til, ja, det er spændende. Det har virkelig været svært, og I har virkelig taget rigtig godt imod alle sejlerne. Det sætter vi virkelig stor pris på. Vi ved godt, at det har været en lidt hård start i dag i hvert fald. Men I har taget det rigtig godt, og alt det her corona, det må vi også sige, bare tak, Stibor. Det er vi virkelig glade for, og det gør det rigtig, rigtig sjovt at være stævnearrangør, når I tager det så pænt. Fordi der er ingen tvivl om, at vi alle sammen er lidt udfordret. Men nu skal vi til det. Det har været rigtig, rigtig tæt, og det var rigtig, rigtig spændende at stå noget at følge, og det sætter vi også rigtig, rigtig stor pris på. På en tredje plads, der skal vi se med 21 point, Bandhånd. Stort tillykke til Bandhånd, det var rigtig, rigtig godt. Der var kun ét point, der skilte dem. Næste hold, som jo er af point, men hvor det er rene førstepladser, der skiller holdene ad, det er Roskilde. 4 førstepladser. Giv en stor hånd. Thank you.